Søndag med dig af Kim Fupz Aakeson, skrevet i 1999. Bente ville gerne skændes om Morten og hans fodbold. Jeg synes godt, du kunne tage ud og se ham. Jamen, det vil jeg også gerne. Det var søndag, og vi sad over morgenmaden, og jeg læste sådan set avis. Hun blev ved. Du plejer ikke lige frem at gå af vejen for at se fodbold. Nu er der nok forskel på fodbold i fjernsynet og en flok miniputter fra Albertslund. Jeg smilede, mens jeg sagde det. Han snakkede ikke om andet, end at du skal se ham. Jeg vil gerne se ham. Det har bare ikke passet sig. Søndag med dig handler om Morten og hans far. Faren har ikke før været med til søndens fodboldkamp, men denne søndag tager han med. Under kampen snakker faren med de andre forældre, og samtalen drejer sig hurtigt over på en af modstanderholdets forældre, der er meget optaget af sin søn og kampen selv. Flere gange vil modstanderens træner bede manden dæmpe sig, men det har ikke en stor indvirkning. Kampen slutter med, at den højlydte forældres søn fælder Morten og scorer det afgørende mål. Efter kampen taler faren og Morten om kampen. Morten mener, de blev snydt for at straffe, men faren mener, at de bare skal gå mere til den, for det er jo det, fodbold handler om. I den her novelle møder vi blandt andet 4 personer, som er Morten og Karsten og deres fædre. Morten og Karsten går begge to til fodbold. Morten er forsvarsspiller, og han vil rigtig gerne, at hans far kommer og ser ham spille fodboldkamp, for han vil gerne opnå accept. Men Mortens far er lidt uinteresseret i Mortens sport, og han er en passiv menneske, og han ved ikke lige helt, hvordan han skal opføre sig i den her fodboldkamp, og kigger derefter meget efter, hvad de andre forældre gør. Karsten er angrebsspiller, og han opnår sin fars accept ved at spille fodbold, fordi han er god til det og kan score mål. Og Karstens far går rigtig meget op i Karstens sport. Han er en frembrusende mand og følger med på sidelinjen og hæpper rigtig meget på Karsten. Temaet i denne novelle er forholdet mellem søn og far og stræben efter accept. Allerede på første side i novellen ser vi, at faren er meget uinteresseret i Mortens sport fodbold. Det er hele tiden moren, der bliver ved med at kommentere, at Morten rigtig gerne vil have, at faren kommer ud og ser ham. Og faren bliver med at sige, at jamen, det bare ikke rigtig har passet ind, og at kampen jo ikke er noget specielt. Det ender dog alligevel med, at han vælger at tage til kampen, og da han informerer Morten om det, går Morten straks i en forsvarsposition, hvor han forklarer, at de skal spille mod et stærkt hold, og det er derfor ikke er sikkert, at de vinder, og dermed faren ikke rigtig skal regne med noget. De tager så til kampen, hvor Mortens far virker meget uinteresseret og passiv, og står egentlig ikke rigtig og holder øje med, hvad der foregår på banen, i hvert fald ikke i forhold til hans egen søn. Han står mest og holder øje med en af modstandernes spillere, der hedder Karsten, som er en meget god spiller, og som er meget frembrusende, og ved, hvad han laver. Og han holder især også øje med Karstens far, som er en meget, engageret forældre, der står på sidelinjen og råber højere, end træneren gør, og får flere gange at vide af træneren, at nu skal han tie stille. Det Karstens far gør, det er, at han bliver med at sige, at nu skal han løbe frem, og hvis han gør noget forkert, så er det for dårligt, og bop. Det hele ender så ud i, at Morten bliver taklet af Karsten, og Karsten får bolden og scorer, hvilket ender ud i, at det modstanderholdet det vinder. Karstens far reagerer så ved at give ham klap på skulderen og forklare ham, at det er godt gået. Hvorimod Mortens far kommer med et det er godt nok. Her ser man så tydeligt, at det Morten stræber efter, det er den accept, som Karstens far giver Karsten. Morten og hans far går derefter hjem, og Morten begynder straks igen at forsvare sig selv og siger, at de skulle have haft et straffespark, og det ikke var fair. Hvorimod Mortens far siger, at hvis man må vinde, så må man også kæmpe, og ja, han giver slet ikke Morten sin accept, tværtimod giver han Karsten sin accept.
Inden Mortens far tager med ham til fodboldkamp, har han ikke rigtig nogen forventninger til, at kampen vil gå særlig godt. Det ser man blandt andet ved, at han bare kalder holdet for et miniputhold fra Albertslund, og han egentlig ikke engang har lyst til at stå og hæppe på holdet. Men undervejs som kampen udspiller sig, roser han en enkelt gang Morten ved at sige, at han faktisk klarer det ok. Så det er jo ikke ligefrem en stor ros, han kommer med, men han bemærker sin søn. Dog får han så øje på Carsten lidt længere inde i kampen, der er lidt frembrusende, der tager bolden og som tager styringen i den her kamp. Og det ender med, at Carsten han takler Morten, som egentlig bare ligger i græsset og har slået sig. Og Carsten han vælger så at score et mål. Jeg skal ind og snakke om Morten og Carsten, og om hvordan deres indre kamp også er en kamp om Mortens fars opmærksomhed. Noget af det første, vi får at vide, det er, at Morten er en forsvarsspiller, mens Carsten bliver præsenteret som angrebsspiller. Vi ser også igennem kampen, at Morten prøver at presse sig selv frem på banen, men hele tiden bliver presset tilbage igen. Mens vi har Carsten, som der løber op og ned af banen, og hele tiden prøver at få fingre i bolden for at score mål. Det hele kulminerer så ved, at Carsten takler Morten, hvor vi så ser den her kamp, de har mellem hinanden, hvor det så er Carsten, der sejrer, hvor vi så ser Morten, der falder ned i græsset og taber ikke bare kampen, men også sin fars opmærksomhed. Efter kampen bliver det så endnu mere tydeligt, når Mortens far rent faktisk påstår, at den rigtige måde at spille fodbold på er det, han har set, som Carsten gør, med bare pres på. Jeg skal også lige kort nævne, hvordan børnelitteraturen egentlig bliver brugt. Og børnelitteratur er rigtig, rigtig godt blandt andet til at tage en konkret situation, ligesom til at forklare et større tema. For eksempel her, hvor vi har en fodboldkamp, som alle børn ligesom kan forholde sig til på et eller andet niveau, bliver til et eller andet symbol for den her kamp, som Morten har med sin fars opmærksomhed, sin fars accept. Og det er jo en af de ting, som børnelitteraturen er rigtig god til, lige præcis at tage den her konkrete situation og gøre det ud til en større ting, som børnene ligesom har nemmere ved at skulle få den her forklaring, forståelse ud fra. Vi går hjem ad stierne. Jeg bærer Mortens taske. Vi blev snydt for et straffe, siger han. Siger jeg. Man skal ikke brokke sig så meget over dommeren. De andre blev sikkert også snydt for noget. Vi blev snydt, siger han og spytter. Han har stadig røde pletter på kinderne. I skal bare gå mere til den. Han svarer ikke. Han snøfter op. Hvis I vil vinde, må I gå mere til den. Jeg går også til den. Jo. Jeg svinger tasken over på den anden skulder. Hvis man vil vinde, så må man give alt, hvad man har i sig. Det nytter ikke at ligge i græsset og have ondt af sig selv. Morten siger ingenting. Op igen og gå til den. Han spytter igen. Det er jo det, fodbold handler om.